Jumps. Ja. Ey. Folk gør meget for bare 1000 likes. Vil hellere på 1000 M. Plejer selv shoe på en mountainbike. Nu er det kun shoe fra Kalifornien. Har en Giselin Tiffany Kavvogn travlt med. Hiver min Calvin Klein. Folk er der kun for gavn, ikke mig. Så fortæl mig, hvad fuck skal jeg bruge en ven. Travlt med at tælle penge på en maskin. Vent, lad mig vende tilbage om en halv time. Husk at lægge halvdelen væk. Gemt, for du bruger penge på asken. Han er med. One way. 22. Darling, ikke sikkert jeg kan give dig en forklaring. Alt er som det plejer, is a fine. Halvvejs, det på tide at hente ny vejen. Du kender vejen. Jeg skulle have været den næste sangkan. Nu er det 2,5 gram, man er ramt af. Lang dag, stadig stilet i min entré. Produkter af kvarteret, det vi skabte af. Alle har været en god dreng, alle har været en god knæk. Mønter i sparkris, sædler i sko-æsk. Man har tog en stak for veksle i Forex. Kom find hotelvis, hvor vi skal bo next. Ay, ay, ay. Ay, prøv at få papirpasset. Skirt, ski til en Renault Clio crashet. Shit, fuck it bror, man giv mig glasset. Endorfiner blandet, blandt andet. Vi er altid godt bemandet. Altid dannet, altid fattet. Koldt vand i blodet. Ay, de lavede en lille skin. Det skal folk til hovedet. Mangler igen eller hvad? Mangler igen eller hvad? Er du dum eller hvad? Er du dum? Hvad så, de luder? Hvad så med de lille morknæpper? Jeg var sjov. Jeg kan se mig nu. Hvor mange er det? Hvad så, de luder, mand? Vi skal shine bright.